17 knop det her. Ja, 17, og det er over bunden. Ja. Er det sådan en... Hvad fart sejler med, når I... Faktisk sejler vi jo omkring 14. Ja. Hvad sejler vi nu? 18. 19. Og hvordan med de trimflaps? Er der noget at justere på dem? Ja, de er helt nede. Så den skubber næsen nedad? Ja, den er sagt nede, så den kan komme. Ja. Men sådan sejler vi jo ikke normalt. Nej. Med brændstofforbrug der ved 14 knop. Har du nogen idé om det? Nej, ikke sådan rigtigt. Du ved ikke, hvor mange sømænd I kan sejle. Hvor mange sømænd sejler I, så du ser på en tank? Ja, på en tank? Ja. Ja, men det er lige svært, for den tæller, at have den tændt i sømænd. Ja. Det gør den ikke, den tæller i timer. Nå, jamen, så kan du sige,